Alle sammen. I dag der skal vi lidt rundt i min gudmors hus. Her kan I se. Det er det udenfor. Ja, det var så udenfor. Jeg tror, det var lidt for hurtigt. Nej, sådan gør det. Velkommen til den her video. Der skal vi vise lidt rundt og indenfor udenfor. Her det kan du se skoven. Det er min far. Min søster. Lort. Nå. Jeg vil også vise rundt lidt indenfor. Men det. Kan lige få lov til at se der, hvor herinde. Der er lidt her. Så er der en dør ud her. Og så kan I lige se stuen. Det betyder rigtig meget for mig, at jeg lige smider et like. Det betyder rigtig meget for mig. Fordi jeg er lige begyndt på YouTube-videoer, og jeg vil gerne have likes. Ses.